Jeg skal nu bevise sætning 5 om arealer i en vilkårlig trekant. I en vilkårlig trekant ABC kan arealet T beregnes ved hjælp af følgende formler. T er lig en halv gange A gange sinus til C, eller T er lig en halv gange A gange C gange sinus til B, eller T er lig en halv gange B gange C gange sinus til A. Ud fra sætning 2 ved vi, at en trekants areal er lig en T, at arealet T er lig en halv gange højde gange grundlinje. Og i det her tilfælde, der er grundlinjen B, og højden er højden fra B, altså HB. Ud fra sætning 4 ved vi, at sinus til A er lig med A over C. Derfor er sinus i det her tilfælde lig med højden fra B over A. Og hvis man isolerer det i det her tilfælde, så giver det, at højden fra B er lig med A gange sinus til C. Det indsætter man så i sætning 2, sådan så man får, at T, altså arealet, er lig med en halv gange A gange sinus til C gange B, fordi at grundlinje i det her tilfælde er B. Ja, og så har vi det samme, som der står øverst oppe der. Det samme er så tilfældet ved de to andre, men det gider jeg ikke tegne og fortælle, fordi det er præcis det samme, der sker. Det er bare med højden fra A og højden fra C.